Det er så mega fedt, I ser med derude. Thumbs up for det. Men hvis I gerne vil se mere på vores junior, så skal I klikke op i hjørnet. I'et. Og ellers så kan I klikke på mit svar. Yes, sir. Altså, jeg har hele dagen, så det I klikker bare, når I har. Eller helst faktisk nu, fordi jeg skal ud og spille bold med WAF. Så kan I lige... Nogle klik.